Velkommen til VTC Business TV, som vi sender fra World Trade Center i Ballerup. Vi fortæller historier om mennesker, om virksomheder og produkter. Og i dag skal det handle om ridesport, om sikkerhed og om ulykker. Og om en iværksætter, som fik en idé om at lave egne ridehjelme. En hest er et stort dyr med mange kræfter. Og en ridehjelm kan redde livet. Prøv bare at se Stine Lyngsøs historie. En helt almindelig øh, hverdag og en, en hest på 10 år. Egentlig helt udramatisk skulle det være, men øh, det blev det så ikke. Den blev forskrækket og bange, og når den gik voldsom panik, og så kunne jeg ikke styre den, og så var jeg af. Der var ret meget fart på, øh, og jeg landede meget hårdt i, øh, inde i ridehallen, lige på hovedet, og, øh, og blev efterfølgende hentet af ambulance, og havde svært, altså var meget desorienteret, og mistede syn på det ene øje, og øh, var i, i scanner flere gange, for jeg kunne ikke... Øh, jeg havde svært ved at orientere mig og miste hukommelsen. Også i en periode bagefter. Jeg havde faktisk en sprit ny ridhjem på, jeg havde på, taget på samme dag. Den, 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 pris må for, jeg havde på i hvert fald. Man skal altid bruge ridhjem. Helt sikkert. Det er jeg sikker på, at mine kollegaer er enige med mig i. Det skal man. Det gør man. Stine Lyngsø har det godt i dag og har ikke fået men af ulykken. Men rideulykker ligger på fjerdepladsen, når det drejer sig om idrætsskader. I Danmark kommer der hver år ca. 7.400 mennesker på skadestuen på grund af rideulykker. Næsten 60 procent er piger under 19 år, og hvert år er der 1-2 dødsulykker. Jeg står her sammen med Christina Schaff, der er direktør og ejer af CJ ProLine. Du laver blandt andet øh, ridehjelme, men før vi skal høre din historie, der vil jeg gerne stille nogle generelle spørgsmål omkring ridesporten. Hvad for nogle skader er de mest hyppige? De mest hyppige skader, øh, det er hovedskader, nakkeskader, skulderskader og rygskader desværre. Og hvad med hastighed og underlag? Øh? Selvfølgelig, jo højere, jo højere hastighed og jo hårdere underlag, jamen, jo større skader får du også. Dermed ikke sagt, at det også kan gå frygtelig galt bare i skridt. Øh, så man skal virkelig... Pas på. Hvem er det, der er mest udsat? Jamen, øh, ifølge statistikkerne, så er det piger under en 18-19 øh, år, som kommer værst til skade, eller oftest til skade. Øhm, Hvorfor det? Jamen, jeg tror lidt, at det er på baggrund af, at ja, selvfølgelig er det fart og tempo, og når man er teenager, så er man udødelig. Det kender vi alle sammen jo for den gang. Øh, jeg tror lidt, at øh, nogle gange glemmer man, at det er et flugtdyr, man har med at gøre, og man skal huske at vi ser hesten, når man kommer. Heste bliver forskrækket, øh, man tror lidt at det er et selvfølgelig er det et kæledyr vi har, men det er også et flugtdyr. Det er 600 kilo, hvis det er en hest og cirka halvdelen hvis det er en pony, så man skal tage sig i agt og være opmærksom og vågen og man skal ikke når man står i stallen med så stort et dyr, skal man virkelig være opmærksom hele tiden. Hvad er reglerne for sikkerhedsudstyr? Jamen altså, hvis du øh, er i en klub under Dansk Rideforbund, så skal man øh, ride med ridehjelm både til stævner, men også til hverdag. Øh, jeg anbefaler selvfølgelig, at man rider med ridehjelm, altid for ens egen sikkerheds skyld. Men reelt er der ikke øh, lovgivningsmæssigt et lovkrav om, at du skal ride med ridehjelm. Kun så det vil sige, at hvis jeg køber en hest og rider en tur på en mark uden hjelm, så får jeg ikke en bøde? Nej, det gør du desværre ikke. Hvorfor besluttede du dig for at starte egen virksomhed inden for produktion af ridehjelme? Jamen, jeg skulle selv ud og have en ny ridehjelm, og så havde jeg rigtig svært ved at finde en ridehjelm, som jeg synes, der lige præcis passede til mig og min pengepunkt. Og så tænkte jeg, jamen, hvis jeg ikke kan finde det, og jeg har det problem, jamen, så må der jo være andre, der har samme problem som mig. Og så besluttede jeg mig for simpelthen at lave en ridehjelm, som passede til mit hoved, måske i virkeligheden til, til europæiske hoveder. Og det gik jeg så i gang med. Du havde altså en klar mening om, hvorfor du ville sætte det her produkt i produktion. Og det er der faktisk nogle eksperter, der har nogle meninger omkring. Vi har øh, talt med Morten Gad, der er branding ekspert, øh, og ekspert i virksomhedsopstart. Og prøv at høre, hvad han siger. Når jeg ser på startups elevatortaler, så ser jeg mange, der taler i the why. Altså den helt store klinge i forhold til purpose branding. Og det er også super fedt, fordi det viser jo, at de har, har, har en idé med det, de vil, og de har spottet et hul i markedet men faktisk så kan The Why, det kan hurtigt gå hen og blive til corporate bullshit overhovedet, allerede inden de bliver corporate. så derfor så tror jeg, det er vigtigt for startups at også huske The What og The How. The What, det handler om at sige, hvad fanden er det, vi laver? Altså laver vi ridehjelm, eller laver vi software, eller sælger vi oplevelser? Og The How, hvordan gør vi det? Måske er det er det, hvordan vi gør det, og vores hold, og vores team, og vores ildsjæl, der differentierer os og derfor er med til at skabe gennemslagskraft i markedet. Ja, hvordan gør vi det, siger Morten Gade? Hvordan gjorde du? Jamen, da jeg først har taget beslutningen om, at jeg gerne vil lave en ridhjelm, så har jeg en rigtig god ven, som var art director, eller er art director i modebranchen, og jeg ringede til ham og sagde, at jeg havde simpelthen fundet de vise sten og fundet ud af, hvad jeg gerne ville lave, og fortalte ham, at jeg ville lave ridhjelme. Og der fortalte han mig så, at han mente, at den var opfundet forvejen, hvilket jeg jo kun kan give ham ret i, ja. og der er rigtig mange fine ridhjelme på markedet, vil bevares. Uh, og efter, at jeg så havde talt med ham omkring det, og fået overbevist ham om, at, jeg, at det var en rigtig god idé, så tog jeg på nogle forskellige messer. Jeg fandt en fabrik, uh, tog tilbage, tænkte en ekstra gang over tingene, uh, og gik så i gang med at tegne. Men den fabrik, du fandt, den ligger på Taiwan. Ja. Hvorfor det? Jamen, øh, egentlig har det været tilfældigt. Jeg havde ikke nogen præferencer om, hvor den skulle ligge henne. Jeg fandt så øh, en på den anden side af jorden, hvilket selvfølgelig er en lille smule besværligt. Men, men det er rigtig, rigtig gode mennesker at arbejde sammen med. Jeg er rigtig glad for fabrikken. De er langt fremme med hensyn til teknologien på inderskallen i, i ridehjelmen. Og kvad der er kommet, de nye godkendelser omkring ridehjelme, der hedder VG1, der træder i kraft her efter 31.12., var det rigtig vigtigt for mig. Uh, at, jeg, at min ridhjelm har den optimale sikkerhed. Men hvad gør hjelmen uh, unik? Jamen jeg synes jo et, at det er sikkerheden, der gør det. Den næste ting er, at jeg har valgt at sige, uh, i dag vil folk gerne have noget, der koster mig. Man vil gerne have sine egne ting. Man vil gerne sætte sit eget præg på tingene. Så derfor har jeg en basishjelm. eller hjelmen er i forskellige basishjelme. Så har man mulighed for at lægge lag på i den farve, man har. Man har mulighed for at lægge Swarovski-pipe på. Og Swarovski, øh, er det de her sten, eller de hvad er det? er stenene, det kustaller, du kan lægge ja. ned. Dem kan du lægge enten som, som piping, du kan se her på den her hjelm. Du kan lægge den som logo, enten bagpå eller foran. Der er rigtig mange, der er sponsoreret af firmaer, som gerne vil have sit logo på. Nogle ønsker sine initialer på. Så i virkeligheden er der frit spil. Det er kun fantasien, der sætter grænsen. Så det her er bestemt ikke en standardvare, det er en unik vare hver gang? begge dele. Vi kan både få den som standard, men du kan også få den som unik. Christina, hvad er fremtiden for sikkerhedsudstyr? Når man kigger på skisport, så er der rygskjold. Hvis man kigger på ishockey, så er det nærmest en rustning, spillerne har på. Hvad er der i pipeline for hestesporten? Ja, men altså stadigvæk i dag, der har vi jo VG1-godkendelsen, som jeg sagde tidligere, der træder i kraft her på 12. 2016, og den er indtil videre godkendt uden øvre tidsgrænse. Derudover så er der jo allerede i ridesporten i dag rygskjold, hvis du er under 18 år, både terræn og springning skal du have, have, have rygskjold på. Derudover ser du i polosporten også, at man rider med knæ og albuebeskytter, så bestemt tror jeg, at det kommer mere og mere. Vi er blevet bedre til at passe på os selv heldigvis. Tak skal du have, Christina Schaaf. Det har været spændende at høre, hvordan din historie med opstart af egen virksomhed har været. Og jeg tror, på baggrund af det, vi har hørt og set i dag her, kan vi kun opfordre alle ryttere til at huske at bruge, bruge hjelm. VTC Business TV er slut for denne gang. Vi er snart tilbage igen.